Her er TV Midtjylland. TV med fokus på børn, unge og hele familien i det midtjyske. Vi sender her på kanalen alle ugens dage 14.30 og 16. Og om aftenen kan du se TV Midtjylland mandag til torsdag kl. 22. I weekenden sender vi 14.30, 16 og 22.30. Vi genudsender også vores udsendelser, så du har mulighed for at se TV Midtjylland på andre tidspunkter af døgnet. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på Facebook. Jeg har faktisk gået ind i det her. Det er jo derfor, der er 12 krydser ud for BSU, ikke? Hvis de lige lægger mærke til det. På de her intentioner derude. Og den samme proces på en eller anden måde, synes jeg, at vi politisk skal være opmærksom på. Så Aristoteles, han sagde engang, at det er i mørke stunder, man skal fokusere for at se lys. Så det er et udtryk for fokus og determination til at gøre noget på nogle specifikke punkter. Jeg kunne jo godt se, at tingene godt må gå lidt stærkt, og jeg synes faktisk, at den proces indtil nu har gået stærkt. Så lad os få den anlagt, og så lad os få kigget på, hvad det ellers skal gøre. Mads Pani. Ja, altså man kan sige, at det der jo er på banen her, det er jo selvfølgelig sådan nogle afvejninger, vi ofte står i her, og vi er jo sådan lidt inde på det, både Flemming og Claus, sådan fra hver sin side, ikke? Altså på den ene side, så er det selvfølgelig ikke rart, at der havner noget gummigranulat sådan uden for banerne. Og på den anden, og det er selvfølgelig også store mængder, det her med at gøre os, det er ubehageligt. Omvendt må vi også sige, at der er tusindvis af børn og unge og voksne, som har stor glæde af de her kunststofbaner, og som spiller på dem til stor gavn for deres sundhed og for mange ting i kommunen. Så altså den del af, synes jeg også, man skal tage med, at det faktisk er også et væsentligt hensyn til det her. Så vil jeg også sige, at jeg er heller ikke i tvivl om, at når vi står her om nogle år, så er der en anden løsning på den her problemstilling. Så det er sådan en midlertidig problemstilling for mig at se. Jeg er sikker på, at der skal nok udvikle sig nogle teknologiske ting, der gør, at det er et spørgsmål om en periode, hvor vi faktisk bruger gummigranulat til det her. Det er også væsentligt, synes jeg, at sige, at der er ikke noget, der tyder på, og det synes jeg, det er selvfølgelig godt, at der er lagt op til, at vi skal undersøge det nærmere, men der er ikke noget, der tyder på i de målinger, vi har lige nu, at grundvandet på nogen måde har taget skade af det, at man på nogen måde kan måle nogen som helst effekt af det her gummigranulat. Derfor er det selvfølgelig stadigvæk ikke behageligt, men det er væsentligt at tage med. Og det er selvfølgelig også meget fint, at vi med den indstilling, som økonomi- og erhvervsudvalget har fremsendt, siger, jamen lad os nu lige få kigget på det en ekstra gang. Lad os nu ikke være i tvivl om det her. Lad os nu kigge endnu en gang på, hvad er egentlig konsekvenserne af det her. Så det synes jeg, det er en væsentlig pointe. Så vil jeg sige, at noget af det, drøftelsen også gik på over i Kultur- og Fritidsudvalget, hvor vi også havde sagen på, det var så at sige, hvad gør vi med de her eksisterende 7 baner? Og der har vi jo så sagt, jamen det synes vi faktisk i Kultur- og Fritidsudvalget, det vil vi faktisk gerne prøve at kigge på. Kunne vi ikke prøve at lave nogle foranstaltninger? Kunne vi ikke prøve at overveje, hvad der kunne gøres for, at vi faktisk får mindre gummigranulat ud? Og det har vi sagt, at det vil vi faktisk gerne også finansiere inden for vores eget udvalgsområdes ramme. Og det er så ikke med indstillingen her, men jeg forestiller mig ikke, der er nogen, der er uenig med mig i, at den skal vi selvfølgelig stadigvæk tage på os over i Kultur- og Fritidsudvalget og sige, lad os nu prøve at begrænse det her gummigranulat på de eksisterende baner. Og så er jeg egentlig tryg ved den indstilling, der ligger ved at sige, lad os nu lige få belyst det en gang til, og så derefter, så håber jeg selvfølgelig, at vi kan rykke videre med den her sag her, som jo også vedrører væsentlige spørgsmål omkring børn. Det er et svært dilemma, vi står overfor politik, og sådan er det også her. Ja, og Kai O. Andersen? For det første har jeg pointeret, at det vigtigste, det er at få gjort noget ved de baner, vi har bygget. Fordi det er der, det store problem er. Og jeg synes, i vores formuleringer, vi spreder om det, der skriver vi hele tiden, vi vil undersøge nærmere. Det er forholdsvis løst. Så jeg kan ikke se nogen problem i, at vi laver en tilføjelse til det andet nat, hvor vi skriver, at vi anlægger nye baner, indarbejdes tiltag, der kan medvirke til at reducere spild af gummigranulat, og så laver vi punkt, så siger, der er anlægstop for anlæg af kunststofbaner, indtil sagen er nærmere belyst. Altså, det er sådan set ikke noget farligt i at få sagen nærmere belyst, inden man anlægger en ny bane. Så må vi jo have det fremlagt, sige, at vi er tilfredse med det, og så tager vi stilling til det. Så vi, det kan, dramatisk kan det nok gøre det anderledes, men i hvert fald lige for at tilføje, at vi sætter ikke den bane i Storholm i gang, før vi får det nærmere belyst, og det gør vi jo ikke under nogen omstændigheder, fordi vi vil altid gøre det så godt som muligt.
Der er hermed et ændringsforslag til at nummer 2, at der ved anlæg af nye baner indarbejdes tiltag, der kan medvirke til at reducere spild af gummigranulat, og at der indføres et anlægsstop indtil det er belyst. Var det sådan, det var? Nej, han foreslår et anlægsstop indtil sagen er nærmere belyst. Indtil sagen er nærmere belyst, ja. Så det skal vi forholde os til. Vi skal forholde os til ændringsforslaget. Andet at, vil vi, kan man stemme for, at der ved anlæg af nye baner... Nej, Mads, du skal lige på. Jeg frafalder. Ja. Vi skal bare lige høre, hvor mange der stemmer for, at der kommer en tilføjelse på andet at, altså at der indføres et anlægsstop, indtil sagen er nærmere belyst. Hvor mange stemmer for det? Det er der 7, der gør. Og hvor mange stemmer imod? Og hvor mange stemmer hverken for eller imod? Ja, så er det den oprindelige indstilling for økonomi- og erhvervsudvalget, der er godkendt med et eller andet antal stemmer mod 7. Hvor mange? 23. 23 stemmer mod 7. Ja. Så går vi... Jamen, det er fordi, der var en fraværende Eva. Nå, ja. Ja, men så er det næste, vi gør, det er, at vi forholder os til indstillingen. Ja. Og andet at i indstillingen, at der ved anlæg af nye baner indarbejdes tiltag, der kan medvirke til at reducere spild af gummigranulat. Hvor mange stemmer for det? Kan man stemme for begge dele? Ja. Så. Hvor mange stemmer imod? Og hvor mange stemmer hverken for eller imod? Tak. Så er indstillingen godkendt fra økonomi- og erhvervsudvalget. Så går vi til sag nummer 12, som er forslag til lokalplan nummer 502 for et område til rekreativ bypark med café med mere ved Sønæs i Viborg, samt forslag til tillæg nummer 36 til kommuneplanen. Og Johannes Vesterby har ordet. Ja, her tror jeg så, at det gengæld er en sag, vi kan samles om og have hænderne op over hovedet, fordi det er jo oplagt at få sådan et projekt her føjet ind ved i de forvejen landskendt, om ikke internationalt kendt klimatilpasningsprojekt, som Sønæs jo er blevet. Så det vil jo give et mulighed for et endnu bredere rekreativt liv med det spændende projekt, der er lagt frem her. Så fra teknisk udvalgets side vil vi gerne på det stærkeste anbefale det her projekt, og er der lyst til yderligere uddybning, så afholdes der jo et borgermøde den 11. juni omkring det. Ja, tak. Og med de to ord, så tror jeg, at vi godkender indstillingen fra teknisk udvalg. Så går vi til sag nummer 13. Endelig vedtagelse af lokalplan nummer 513 for et boligområde ved Skolevej og Tværvej i Viborg, samt kommuneplan tillæg nummer 31. Og vi godkender indstillingen fra teknisk udvalg og fra økonomi- og erhvervsudvalget. Sag nummer 14. Frigivelse af budget for byfornyelse og boligforbedring 2019. Det godkendes. Sag nummer 15. Stikrydsning af Borgervej ved Gulløv syd for Bjerringbro. Johannes Vesterby. Ja, ikke et år i Viborgs kommunalpolitik uden en diskussion om en ny bro i Bjerringbro. Og således ingen undtagelse. Denne her gang er det en stibro over Borgervej for sikring af børn fra Gulløv og deres skolevej over. Det er en sag, der har haft flere år på banen. Ja, vi lukker lige her.
Ja, man er ivrig for projektet, kan I godt høre. Ja. Men for teknisk udvalg indstiller vi, at der arbejdes videre med det her, og at vi bevilger sagen. Martin Sanderhoff. Det tager jeg stille roligt. Jeg bliver ved indtil jeg får lov. Det var godt. Fordi den her sag, den startede jo lidt længere tilbage. Det er 5 år siden, at vi teknisk udvalg dengang fik en mail fra Anton og Laura, og jeg har den stadigvæk, der beklagede deres nød, når de skulle til idræt og have legeaftaler og andet med børn i Bjerringbro. Og vi blev hidkaldt, og vi kan i hvert fald huske, at både Johannes og Niels og jeg var der, og kunne se de der godt 800 biler i timen, der kommer forbi der. Og jeg kan i hvert fald tale for min egen vejens skyld, at jeg var glad for, at det ikke var mine børn, der skulle krydse der. Fordi det så ikke sjovt ud. Så det var en stor dag, da vi endelig fik vedtaget på budgettet, at der kunne etableres en stibro der. Det var langt ud i overslagsårene i 2020, men der har ikke været problemer fra nogen i Gullev. De har været glade for det. De har vidst, man skulle vente. Det var ikke et spørgsmål om Anton og Laura, men for de kommende børn i området, der skulle have mulighed for at kunne komme frem og tilbage uden problemer. Så det her, det er med stor fornøjelse, at vi kan komme til at vedtage det. Det bliver måske Anton og Lauras børn, der får glæde af den. Ja tak, og så tror jeg godt, vi kan sige, at vi godkender indstillingen her. Og så går vi til sag nummer 16, harmonisering af P-pladser ved selvejende institutioner. Claus Clausen. Først så vil jeg sige, at det er godt, at vi har en masse selvejende institutioner her i kommunen, fordi de gør et kæmpe stykke arbejde for at holde gang i vores kultur og vores idræt. Men da de fik at vide, at de skulle overtage driften af de P-pladser, som kommunen førhen havde serviceret, der faldt deres tilfredshed en smule, lad os bare sige på den måde. Dybest set så kunne de godt se, at det var i orden, at de havde deres egne pladser og driftede dem. Men i og med, at vi så får dem bragt op til niveau, og så afleverer en flot P-plads til dem, så jeg har hørt fra nogle af dem, dem jeg plejer at høre fra, de plejer normalt at ringe, hvis der er noget, de er utilfredse med. Her har det været larmende tavshed. Så det tager jeg som udtryk for, at der har vi ramt plet, og det er tilfredse institutioner, som får deres P-pladser nu. Ja tak, og der er ikke flere på talerlisten, så jeg går ud fra, at vi følger indstillingen fra teknisk udvalg. Og så går vi til sag nummer 17, forslag til vejbidrag til infrastruktur ved kartoffelmelsfabrikken Amba Åhusevej i Karup. Og vi følger indstillingen. Sag nummer 18, færdiggørelse af den midtjyske cykelstjerne, Johannes Vesterby. Ja. Det er jo også en sag, som vi faktisk er lidt kendt for i det ganske land, til den midtjyske cykelstjerne, at man i så stor en landkommune forsøger at, med den geografi, vi har, at trække tråde ud i alle ender af kommunen, så man kan bevæge sig på kryds og tværs. Nu lukker vi med det her den sidste del af det oprindelige projekt Midtjyske Cykelstjerne, men det betyder ikke, at der ikke kan gøres mere ved det. Vi har tårnhøje ambitioner om at fortsætte med at udbygge den midtjyske cykelstjerne fremadrettet. Og vi vil bede byrådet om penge, og vi vil søge alle de puljer, vi kan fremadrettet, om penge til at fortsætte det gode arbejde her. Så jeg skal fremhæve nogle enkelte elementer for banen i Ørum, som længe har ventet her, og ellers i øvrigt, hvad der ellers lukkes her af huller, der har været ventet på længe. Men det er en god historie, det her. Så færdiggørelse, det betyder ikke, at det er slut. Det betyder, at vi går til anden omgang. Og Lone Langballe? Ja, der vil jeg vil simpelthen rejse mig for at rose teknisk udvalg, og igennem 10 år har gennemført det her projekt. Jeg synes, vi må ud i hele det ganske land og promovere det her, at vi har den her mulighed. Og jeg synes faktisk, at det er noget af det, vi godt kunne slå på os i forhold til vores turister. Det er jo et
rigtig unikt projekt, og jeg håber selvfølgelig, at det bliver yderligere udbygget. Det er der ingen tvivl om. Så hvis det står til Dansk Folkeparti, så vil vi gerne være med til at finde flere penge. Det er helt sikkert. Tak. Birthe Heitz. Nu er det jo sådan, at der ikke er så mange turister i Ørum, hvor jeg bor. Men de der forvilder sig på den der cykelsti, som bliver afbrudt på grund af en mark og en landmand, de har nogle gange forårsaget, at nogen går rundt og spørger, hvor de finder det næste stykke sti. Og det er jo rigtig godt, at det bliver afhjulpet nu. Og så kan vi ikke få for få cykelstier, så det er rigtig godt det her. Flemming Gunnarsen. Jamen, jeg synes også, det er rigtig godt med alle de her cykelstier, og at de bliver gjort færdige der, hvor der er nogle enkelte elementer, som ligesom har ventet på det. For eksempel det med Ørum. Ikke? Men så vil jeg lige tillade mig at sige, at kommunen her for en 15-20 år siden lavede en mærkværdighed. Det var dengang Viborg Kommune ikke var så interesseret i at få lavet den her cykelsti til Løgstør. Og derfor så forærede man, eller så solgte man et stykke af den tracé, der er her tæt på bymidten, til en privat virksomhed, som så har bygget en virksomhed midt på sporet. Og det betyder så, at da man så laver det her stykke, så var man nødt til at føre den udenom. Ikke? Så der er sådan to mærkelige, meget skarpe sving, som cyklister skal igennem og ud og køre på en vej. Det er hul i hovedet, og hvem der fandt på det i sin tid, det ved jeg ikke. Det kan være, at Vestby han ved det. Men det synes jeg også, man skulle få gjort noget ved at få fjernet den der bygning der, og så få kørt igennem der på den oprindelige tracé. Det er jo derfor, vi har de der gode cykelstier. Det er fordi, de kører på den oprindelige tracé, og ikke alt muligt andet. Det var bare en opfordring. Det kan være, at efterfølgende Flemming, du kan oplyse os ignoranter om, hvor det er. Jeg ved ikke præcis, hvor det der er. Ja, det er godt. Tak. Per Møller Jensen. Ja, det er rart, at Flemming så lige her er fast i mælet og så har et markant standpunkt. Det er jo ofte sådan, at du undlader at stemme. Og vi går videre til... Nej, Elo kommer på lige... Ja, men det er nu, når vi er lidt i den her kurserende afdeling, så havde jeg jo fornøjelsen at være en del af Møldrup Kommunes kommunalbestyrelse på det tidspunkt, hvor det her det blev lavet. Og i den forbindelse så kan vi da glæde os over, at man også udefra omegnen her har fået indflydelse på, hvordan tingene skal foregå. For dengang, der var Viborg Kommune, nemlig den eksisterende Viborg Kommune, nemlig den eneste, der ikke fulgte det trajé, som Flemming henviser til her. Så en opfordring til, at vi bliver ved med det, og at vi glæder os over, at vi er andre end Viborg, der sætter dagsordenen for Viborg Kommune. Ja, og jeg har ikke hørt nogen, der er imod, at vi færdiggør den midtjyske cykelstjerne. Så det tænker jeg, vi gør. Og så går vi til sag nummer 19, budgetopfyldning per 31. marts. Og vi godkender indstillingen. Nej, det gør vi ikke. Niels Duholm vil godt sige noget. Det vil jeg godt. Vi skal selvfølgelig huske, at det her det er en kort periode, vi måler budgetopfølgningen på. Men det ser ud til, at vi har udfordringer på vores drift, som jo er i på en forkert bane. Det betyder jo også, at vores likviditet bliver yderligere presset. Og det ser vi da noget bekymrende på. Vi er meget enige i, at vi skal følge det her rigtig nøje. Og det bliver på driften, på alle fagudvalgen. Og der er vi så tilfreds med, at vi nu her allerede den 19. juni får en ekstra budgetopfølgning i økonomiudvalget. Det, man skal bemærke, det er jo, at hvis vi fortsætter, som vi gør nu, så overskriver vi vores serviceramme på 64 millioner. Og det betyder, som det ser ud lige nu, en økonomisk sanktion fra regeringen. Her kan vi jo så trøste os med, at det ser ud til, at vi, inden vi kommer så langt, har fået en ny regering med en måske anderledes indstilling til tingene. Men vi ser, bortset fra det, ser vi alvorligt på den trend, vi er i, og er meget med på, at vi skal følge det her nøje og få rettet til, lige så snart, at der bliver behov for det. Tak.
Ja, tak. Hørte jeg her, Niels, at du lovede, hvis der kommer en socialdemokratisk regering, så bliver servicerammen hævet? Nå, vi går, videre. Vi godkender, og så går vi til sag nummer 20. Frederiks Varmeværk. Ansøgning om kommunegaranti for lån i forbindelse med omstilling til biogas. Og der har vi lige en lille... Der har en lille tilføjelse, fordi som I nok har fulgt med i dagspressen, så er der lidt udfordringer med at få biogassen. Så derfor kunne vi godkende indstilling med en tilføjelse om, at kommunegarantien stilles under forudsætning af projektets gennemførelse. Hvis I kan tilslutte jer den. Tak for det. Sag nummer 21, tilsyn med boligorganisationernes regnskaber. Ja, Åse, her må du ikke være. Nogen, der har kommentarer til den, fordi ellers vil vi lukke Åse ind igen. Gør vi nu. Og så godkender vi den, og så går vi til sag nummer 22. Forslag til politisk mødeplan 2020. Og den er godkendt. Sag nummer 23, ejerstrategi for Energi Viborg-koncernen. Og den er også godkendt. Sag nummer 24, ordinær generalforsamling 2019 i Energi Viborg. Og I er inviteret. Indstillingen fra Økonomi- og Erhvervsudvalget godkendes. Sag nummer 25. Karriereby Viborg. Digital platform. Stine Damborg. Ja, jeg ved godt, jeg er på lidt mange gange i dag, men nu bliver jeg lige grebet af den her sag. For jeg synes faktisk, den fortjener at få et par ord med på vejen. Jeg synes, det er unikt, at vi i Viborg Kommune laver en så ambitiøs platform, hvor uddannelser, erhvervsliv osv. og unge mødes for, og dels at de har noget på tværs, de studerende der er i Viborg By eller Viborg Kommune. Men jeg synes også, det er unikt, at vi i langt højere grad henvender os til de mange unge, som potentielt har mulighed for at tage uddannelse i Viborg. Så jeg håber, eller vi håber, at de mange gode intentioner, der er i sagsfremstillingen, for der er mange, og den er lang, den sagsfremstilling, og det er godt, men hvis de ligesom virkelig bliver ført ud i livet, så tror jeg på, at vi inden for en kortere årrække faktisk får et væsentligt højere antal unge studerende i Viborg Kommune. Og hvis de så til med får en kæreste og nogle børn osv., så hjælper vi selvfølgelig også med bolig efterfølgende. Ja tak, og Claus Clausen. Jamen, jeg er enig med Stine. Det her det er en ganske smart platform, som vi er på vej til at søsætte. Men der er lige et lille arbejde vej, og det er jo, at uddannelsesinstitutionerne og erhvervslivet, de skal lige godkende det her, sådan at de vil overtage driften af det. Jeg synes, det er rigtig fornuftigt, at vi er med til at søsætte det og lave sådan en attraktiv platform for de unge, sådan at vi bliver en endnu mere attraktiv studieby, og vi kan holde på de unge. Altså, men lad os nu lige få de andre taget i ed, og så få dem fortalt, at de skal drifte det fremadrettet, og det tror jeg som også, de vil. Og med de ord, så godkender vi indstillingen. Og så går vi til sag nummer 26. Jeg vil tillade mig at tage sag nummer 26 og sag nummer 27 på én gang, fordi det handler begge to om sammenhængsmodellen. Så det gør jeg, og så siger jeg lige et par ord om det først. Det er jo sådan, at vi jo også i økonomiudvalget skal følge op på, hvad det er, vi vil prioritere inden for sammenhængsmodellen. Og vi har valgt at starte med at have fokus på handel, erhverv, turisme og uddannelse. Vi synes, det er det, der giver god mening lige nu her, også i forhold til det, vi har set fra de andre. Vi indstiller derfor, at den beskrevne proces, hvor vi understøtter målene i sammenhængsmodellen, godkendes. Og vi ser økonomiudvalget som sådan en slags koordinerende udvalg i samarbejdet. Derudover så er det sådan, at i sag nummer 27 i forhold til, at vi jo rent faktisk har opstillet 21 mål, så skal vi jo også finde ud af, om vi rent faktisk, om vi, det vi gør, de indsatser vi laver, både på tværs og i udvalgene, om de rent faktisk virker. Og for at kunne finde ud af det,
så skal man jo så have nogle mål, og som sagt, nogle af dem, hvor vi har 2025-mål, dem kan man aflæse. Der står for eksempel, at vi skal opnå 92% af alle børn skal, og unge skal have 2 i dansk og matematik og sådan nogle ting. Og der kan vi også godt se, hvordan det er nu. Men der er en lang række af målene, hvor vi ikke kan se, hvordan det er nu. Og derfor er det næste, vi foreslår, der bliver gjort, det er, at vi sender det en spørgeskemaundersøgelse ud. En spørgeskemaundersøgelse, som er meget valid og gennemarbejdet, blandt andet af Kronprins Frederiks Center for Ledelse i Aarhus, som har været med til at hjælpe os med det her. Sådan, så vi kan spørge borgerne, hvad er jeres oplevelse lige nu? Så vi så bagefter kan se, om vores indsatser rent faktisk virker, så det bliver bedre fremadrettet. Flemming Gundersen? Ja, et par kommentarer til netop de her 2 punkter her. Der er sådan et billede af, hvor der er krydset af inden for 5 hovedområder, hvad de forskellige udvalg ligesom har sagt. Det vil vi arbejde med for at skabe sammenhæng. Og så er der simpelthen noget, der undrer mig, fordi klima- og miljøudvalget, de har kun sat 1 kryds, mens beskæftigelsesudvalget har sat 12 krydser, ikke? Så det er lidt mærkeligt, at det der indlysende område, der hedder bæredygtigt miljø, som jo, der er nogen, der bryster sig af, det er noget, vi arbejder med her i kommunen. Det er der ikke nogen andre udvalg, der skal arbejde med. Jeg synes, det er for snævert. Og det havde jeg egentlig tænkt mig at gøre noget ved, men nu har jeg jo som ene mand ikke haft ressourcer til at arbejde videre med sagen. Der er også lige 2 valg, vi skal have overstået osv. Men jeg kan da godt pege på nogle områder, hvor der burde være sat nogle flere krydser, i hvert fald for klima- og miljøudvalgets side, ikke? Noget med, skal lokale foreninger ikke arbejde med det bæredygtige miljø, eller mere frivillighedsarbejde, eller nogle bæredygtige institutioner, eller kommunens infrastruktur, eller få nogle fysisk aktive borgere, der cykler noget mere på de cykelstier, vi har nogle mange af efterhånden, eller trivsel, ikke? Altså, der er jo mange steder, hvor der kunne være en forbindelse, ikke? Så hvorfor det her skema, det ser sådan her ud fra klima- og miljøudvalgets side, det forstår jeg simpelthen ikke. Det må der kunne gøres bedre. Og nu kan jeg jo se, at for 2 dage siden, så havde både formanden og næstformanden i klima- og miljøudvalget, de havde en artikel i avisen, hvor de skriver en hel masse godt om, hvad man vil arbejde med, ikke? Det kan jeg bare ikke se det her, ikke? Så det synes jeg er lidt mærkeligt. Så jeg spørger bare. Jeg vil godt lige knytte en kommentar til det, Flemming, fordi at du kan jo sagtens have ret i nogle af dine ting, og det kan også godt være, at der er nogen fra Klima- og Miljøudvalget, der vil svare. Det ved jeg ikke, om der er. Men jeg synes jo, det havde hjulpet os alle sammen rigtig meget, hvis du havde ville være med til det her. Fordi du stemte jo imod sammenhængsmodellen i sin tid. Så hvis du nu havde ville gå ind i det her arbejde, så havde der også været en chance for, at nogle af dine tanker, de var kommet igennem. TV Midtjylland. TV med fokus på børn, unge og hele familien i det midtjyske. Vi sender her på kanalen alle ugens dage 14.30 og 16. Og om aftenen kan du se TV Midtjylland mandag til torsdag kl. 22. I weekenden sender vi 14.30, 16 og 22.30. Vi genudsender også vores udsendelser, så du har mulighed for at se TV Midtjylland på andre tidspunkter af døgnet.